Sandet brænder heldigvis ikke. Der er kort til vandkanten, der er ikke mange skridt, før tæerne bliver våde. Hun er ikke meget for at bade, hvis vandet ikke er meget varmt. Fødderne, anklerne, Der er ikke dybt. det er lavvandet. Man vender sig til det efter et stykke tid, det gør man altid. Til kulden, så er det slet ikke koldt. Alligevel. Det er vigtigt, at luften er varm, og det er den. Knæene. Det værste er chokket. Hun vil have hovedet under. Altid. Hun kigger efter vandmænd. Hun hader vandmænd. Virkelig. Hvis hun ser bare en enkelt vandmand, er hun parat til at gå op fra vandet med det samme. Lårene. Vandet når hende til lårene. Nu kan det ikke udsættes længere. Dylan pjasker vand på hende. Han er en vandhund. Det har han været, siden han var helt lille. Og han svømmer godt. Han har allerede været nede. Han letter lidt på masken og tager snorklen ud. Kom nu, mor. Han pjasker vand på hende igen. Det rammer hende på armen. Hun kan virkelig ikke lide det, men hun griner. Hvor er drengen glad. Så kaster hun sig ud i det og er under vandet. Kulden lammer hende næsten. Hun mærker tænderne, kinderne, der suges ind, som var det ikke af hende selv. Og vil hun nu ikke springe lige op af vandet, bryde overfladen med det samme med sin krop og råbe og grine, som hun gerne gør? Nej. Hun holder vejret. Hun holder vejret. Vil ikke op. Vandet er nogenlunde klart. Hun ser Dylans ben. Får lyst til at grine, men det er jo ikke muligt. Glemmer at grine indvendigt. Vil holde vejret. Erindringer, nej, glemt af ting, hun har gjort, farer gennem hende. Hun rører ved Richards arm. I nat. Kærligheden. Vandet virvler op, grumset. Hun ser intet. Vandet vil have hende op, men Benedikte vil ikke op. Richards blide hænder, så hans hårde pik. Hun føler det, som om hun kan blive nede i minutter. Hun har ikke travlt. Hun tager nogle tag, rører ved bunden. Vandet bliver mere klart igen. Og dybere. Hun må være svømmet lidt længere ud, men kan vel stadig bunde, hvis hun rejser sig. Tror hun nok, tænker det. Det vil hun ikke. At holde sit vejr for altid er måske ikke så svært endda. Nu er Dylan lige foran hende. Store øjne bag masken. Han har taget snorklen i munden, har jo så stukket tungen ind i stykket. Han vifter hurtigt med begge arme, ligner en astronaut. Grumset rum. Det sortner for hende. Hun må op. Vil ikke. Vil ikke op. Det sortner. Hun må op. Får vand ind. Stikker så hurtigt op. Er oppe. Hoster. Hun er lige ved at besvime. Stranden derinde vugger for hendes øjne. Han rejser sig. Hvad skete der? Han holdt ikke lige øje med dem, men Benedikte ser chokeret ud, og det samme gør den unge mand, der støtter hende. Kasper præsenterer han sig som. Dylan er for en gang skyld mut. Han spørger, hvad der skete. Hun hiver efter vejret. Kasper siger, at det vist var et mindre ildebefindende, at hun af en eller anden grund ikke kunne komme op hurtigt nok. Kasper lægger håndklædet over hendes skuldre. Skal hun mon ligge ned lidt, skal han hellere følge dem over til, hvor de bor, eller ringe efter en læge. Richard er rådvild. Hun virker jo okay nu, men er det alligevel klogest med en læge? Det plejer at være hende, der tager stilling til den slags, men hun svejer bare frem og tilbage. De begynder at gå tilbage mod hytten. Hun støtter sig stadig til Kasper, der lidt modvilligt går med ned ad stien. Richard forsøger at holde håndklæderne og alt deres tøj, samtidig med at Dylan og Ditte begge vil holde ham i hånden. De må være blevet forskrækket. Det er nok bare varmen, mener Kasper. Det er højst 10 minutter siden, det gik den modsatte vej af stien, men det kunne lige så godt være flere dage siden. Ja, det er nok den pludselige varme. Han giver ham ret, selvom hun aldrig har haft problemer med varme før. Dylan hiver ham i armen. Han bøjer sig ned. Mor gjorde det med vilje, visker han og nikker for at understrege. Nej, selvfølgelig gjorde hun ikke det, siger han højt. Gjorde hvad, spørger Kasper. Ikke noget, svarer han. Det var bare min søn, der spurgte om noget. Din søn? Kasper virker stadig forvirret og utilpas. Han er vist ikke vant til sådan at hjælpe fremmede kvinder. Dylan er pludselig løbet i forvejen. Han lød nok for afvisende. Han fumler længe med nøglerne. Det var også åndssvagt at låse. Han henter et stort glas koldt vand til hende, imens Kasper får hende placeret i lænestolen. Så står Kasper og tripper hende ved døren, tydeligvis utålmodig efter at komme tilbage til sine venner og deres volley, men lidt i tvivl om, han nu bare kan gå. Han hælder også vand op til ungerne, selvom de ikke er gået med ind. De må trænge til det begge to. Han mærker pludselig, at han har kvalme. Ud af vinduet får han øje på Ditte på terrassen. Hun ligger på knæ og kaster op. Stranden vugger. Nej, stuen. Nej. Ditte. Dylan. Der, tv-skærmen. Slukket. Richard. Hvor er Ulrich? Hvor er Richard? Han står der, kigger ud af vinduet. Det er, som om noget er forsvundet fra hendes hoved. Det er en mærkelig fornemmelse. Hun kommer til at tænke på trykfaldssyge, også kaldet dykkersyge. Når kroppen er under tryk, stiger partialtrykket af kvælstof, og når kroppen stiger opad gennem vandet, vil det tryk falde, og kvælstoffet i kropsvævet vil begynde at forlade kroppen gennem blodbanen og lungerne. På en måde er det, som om hun stadig er nede i det vand.
Hun kan ikke forklare det på anden måde. Og det er jo ikke en forklaring. Mute er en fortælling om en mand og en kvinde og 2 børn. Deres 2 børn. Mute er en fortælling om mandens og kvindens tanker og kommunikation. Mute er en fortælling i 6 faser over 6 dage. Mute er en dagligdags fortælling. Mute er Richard og Benedikte og Dylan og Ditte. Mute er muligvis en gåde.